Har min backup i larmen. Jeg blev støbt i betonen. Køb mit liv på CD. Kan du ikke se, at der står hustler? Ja. Som du kan se her, så er AX i anden har meget at gøre med ændringen af ændringen på tid. Så Jacob, hvis du forstår ovenstående, så vil massen gange højden ikke være så svært for dig at forstå, fordi det er alt sammen noget at gøre med omega. Jacob, er du så vundet? Forstår du noget af det, jeg siger lige nu? Nej, ikke rigtigt. Yo, get on the case. Fantastisk, Jacob. Du har løst den. Bare jeg var god til at spille. Get on the case. Get hyper.